Hvor er kæen? Den er her, ikke på bordet. Skulle jeg kunne se, hvad der står på den? Ja, tak. Det er egentlig lidt ondt. Jeg har lavet sådan en flot kage, og den eneste, der ikke må spise fra, den der Marius. Ja. Men han er ikke på boller. Kan være lidt boller, Marius? Ja. Marius! Hej! Hej! Ja. Kan du have kaffe, mor? Ja, tak. Hvor sidder du? Du sidder der. Så jeg her. Så skal du puste. Så må vi se, om du kan puste. Nej, det ved jeg ikke. Altså. om det er klogt. Jeg kan godt være, at vi skal sige, at du puster ikke. Ja, det er flere. Før du er færdig med penicillinkuren. Ja, i det mindste, ikke? Det kan godt være. Ja, så skal, ja, vi er klar, at vi skal have flæ i hånden. Okay. Er vi klar? I dag er det Marius' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en fællekøb, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Og når han hjem fra skole... Bil kommer, lille kommer. Hurra, hurra, hurra. Så skal han hjem og holde fest. Og den, der kommer med som gæst, får dejlig chokolade med kager til. Hurra, hurra, hurra. Der er forhåbentlig ikke lyd på den der, vel? Det ryger direkte på YouTube. Især, at da du sagde hund. Du putter ikke mig på noget af det der. Det er så lidt ærgerligt, for du er der faktisk allerede. En weekendens mest set videoklip, det bliver jeg også. Over hele verden, vi kommer på CNN. En typisk dansk familie. Og en to værs over, ikke også, Eva? Ja, vi gjorde nemlig. Er det en flot kage? Har du set mig? Så må jeg hellere puste ud, og så kan vi... Hvem skal puste ud? Nå ja, det kan du så måske gøre. Kan du gøre det? Fordi det er fordi, at... Du her kan puste ud for fedt og Marius. Ja. Kom on. Kan du også flytte med? Ej, flot! Jubi! Hvem skal skære for? Det skal Marius, men det kan han ikke. Så må han have en hjælp. Ej, det må mor. Jeg har set, at vi har altså skrevet Marius et år. Ja, ja. Ja, ja. Det kan godt være, at vi lige skal have en nærbillede. Fordi sådan noget kommer jo aldrig igen. Vi skal lige have en nærbillede. Jeg troede ikke, hun måtte få lyserød på det. Han er gået sukkerkold. Ja, for han kom jo sig. Meget givende dag, jeg har lukket lige lejtøjet ind til mig. Kontakt inde, som tænder stuelyset. Nå. Og så i stedet for at begynde at trække alle ledningerne om, ja, så købte jeg en fjernsyn. Først, at jeg er meget dominerende med det, når
Lidt lækker. Og ikke nogle fine sager, du har hernede, hva'? Der er rigtig gang i den her i mødergruppen, hva'? Aha. Er det tevarme, eller er det en hat? Eller en kjole. Og det vil hun gerne have på. Jamen hun har ikke de der med, der skal flås af, eller sådan. Nej, fordi hun kan godt lide at have det ser da også rigtig fint ud. Flot hat, faktisk. Ja. Lille klokkeblomst. Hvad skal vi så finde på? Du har slidt hul på sokken. Så, rejs tæerne ud. Det kunne jeg heller ikke.